Og jeg tror egentlig bare, at det er tid til så at byde velkommen til aftenens første fortæller, som er Lone. Giv en stor hånd. Hi Lone, it's Craig. Listen, min ven fra New York kommer til Copenhagen i påskeferien, og du skal bare møde han. Han vil rock your world. Det var min amerikanske ven Craig, som havde ringet op. Hvad mener du med, at han vil rock my world? Well, han er handsome, han er total akademiker-typen og totally geeky. Jeg var på det her tidspunkt 21 år gammel. Jeg boede i den, måske ikke så højt besungne, men i hvert fald meget beskrevne bydel Tingbjerg. Gik i temmelig alternativt tøj og var på mit 3. sabbatår. Craig, jeg tror altså, det er sindssygt fejlkastet, det der. Men hvis du skal ud og vise ham København, og gå i byen og den slags, så tager jeg selvfølgelig gerne med. 3 måneder senere stod jeg på det smukke Københavns Rådhus mellem gobelænger, familie og dejlige venner, og sagde ja til Trevor. Det er nok forkert at sige, at det var totalt fejlkastet. For nøj, hvor var vi forelskede. Og nøj, hvor var vi forskellige. Det var ikke kun Trevor, der var total akademiker-type. Det var hele hans familie. De havde alle sammen gået på Ivy League-universiteter, havde højt betalte jobs og en god trustfond i baglommen. Som sagt var jeg fra Tingbjerg, og som mange andre i Tingbjerg er jeg anden generations indvandrer. Min mor er fra Bornholm, og kommer fra en hårdarbejdende og gigantisk familie, som mest består af skamtatoverede fiskere. Så forskelligheder var der nok af. Jeg var med Trevor i New York og besøgte hans familie. Vi fejrede hans bror. Der var champagne. Der var cocktailkjoler. Der var et banner over døren, der stod "Congratulations on your PhD, Eric." Trevor var også med mig til fest. Vi holdt havefest i Tingbjerg. Der var pølser på grillen. Der var fadelsanlæg. Og der var også et banner. Tillykke med prøveløsladelsen, Polly. Så det var forskellen i baggrunden. Der var også stor forskel i os som personer. Jeg arbejdede på en natklub, havde 1000 venner og gik meget i byen. Trevor var indadvendt, hårdt arbejdende med studierne, og havde det med at skulle tjekke i hvert fald 15 gange, om komfuret var slukket, inden han gik ud af døren. Så det var ret sjovt faktisk, at bo med en, der var så forskellig fra mig. Det var også hårdt. Trevor skulle lære det danske sprog, som de fleste ved ikke er særlig nemt. Det var jeg heldigvis lidt bedre til, det kunne jeg hjælpe med. Så skulle han også gå med aviser til klokken 4 om morgenen, så vi også skulle betale huslejen. For mit vedkommende, så var det sådan, at Udlændingsstyrelsen fortalte mig på det tidspunkt, at hvis jeg ikke havde en høj stilling, så skulle jeg som minimum være indskrevet på en videregående uddannelse. Og det var noget, som jeg ingen forudsætninger havde for. Så jeg kæmpede med ECTS-point og pensumlister, og hvordan man nu skriver en konklusion og så videre. Selvfølgelig så havde jeg så Trevor til at hjælpe mig med det. Han havde en del mere erfaring.
Det var nogle rigtig dejlige år. Men træerne vokser ikke ind i himlen. Og efter 5 år besluttede Trevor og jeg os fra, at vi ville gå fra hinanden. Det var en af de her sjældne, fredelige skilsmisser. Vi blev ved med at være venner, tog del i hinandens liv, hjalp hinanden med at flytte osv. Og en gang imellem ud at spise på en restaurant eller café. Cirka 5 år efter vi blev skilt, var vi ude at spise, som jeg havde gjort så mange gange før. Vi fik dejlig middag og et glas rødvin og en lille kop kaffe. Og som den gentleman Trevor var, så fulgte han mig selvfølgelig hjem bagefter. Og da vi stod foran min gadedør, kiggede han på mig og sagde, der er noget, jeg bliver nødt til at fortælle dig. Jeg har fået et job i Californien. Jeg har solgt min lejlighed, og jeg rejser i morgen. Det føltes som om mit hjerte først skrumpede ind til ingenting, og så eksploderede. Og da han lagde armene om mig et stykke tid efter, så brød vi begge to fuldstændig sammen. Fordi vi vidste, at nu var den her episode af vores liv forbi. Men det var ikke kun at sove, vi græd. Fordi den mand, der slap mig igen, og gik ned mod Jagtvej og mod Californien, var ikke længere en usikker, ranglet, nørdet fysikstuderende, men en voksen, selvsikker mand med god erfaring om både kærlighedslivet og det at bo ude i verden, som gik sin vej. Og hende, der tørrede tårerne af øjnene og låste sig ind i sin egen lejlighed, var ikke længere en retningsløs pige fra ghettoen, men en voksen kvinde med en kandidateksamen og lige så mange erfaringer med kærligheden og med forskellighederne. Så jeg tror sgu, Craig havde ret. He did rock my world.